Hej Stephanie, og du har taget en veninde med i dag? Ja, det er Julie. Ja. Og hvordan er det at være her til Reality Awards? Jamen, altså det første år, jeg er her. Jeg var også inviteret sidste år, for der var jeg også nomineret. Men vi havde ikke tid sidste år, det havde vi så i år, så selvfølgelig skulle jeg da med herind, for vi har lige fået at vide, at årgang 0 er blevet... vi vil gerne overrække vores specialprisen til årgang 0. Så det er jo, jeg tror faktisk kun, det er mig. Nej, det er ikke mig, der kun tager imod den regler derovre. Christian har også. Nå, perfekt. Ja, men jeg er også nomineret i årets sociale mediebruger, hvilket jeg selvfølgelig også håber på at vinde. For det er ikke en kategori, man har kunne stemme i, så jeg har været lidt, hvad gør man? Så. Det er dejligt. Ja. Og ellers går det godt med det? Det går rigtig godt. Det gør det. Det går stille og roligt. Ja. Ja. Vi følger dig jo lige nu i årgang 0, kan man sige, og hvor du også er, man kan se din kæreste, og du er jo desværre ikke længere sammen. Hvordan er det, at det kører på tv? Jamen altså, man ville selvfølgelig gerne have været det foruden, det er klart, men det er sådan året har været, og det er sådan mit liv har været i den periode, så det er klart, det er med, og det kan man jo ikke rigtig gøre så meget ved. Det er jo en del af livet og så videre, og det er jo det, de gerne vil vise. Og er der ellers sket noget i dit liv, eller din families liv, siden man så jer i programmet nu her? Nej, ikke sådan rigtig det store. Vi har det, vi tager en dag ad gangen, tror jeg. Har det stille og roligt. Er I faldet godt til det nye hus? Det er vi, ja. Det er vi, og hytten derude, den er også blevet færdig, så vi er også flyttet derud. Åh, hvor dejligt. Ja. Kan jeg have en rigtig god aften? Jo, tak alligevel.